Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag er på opfordring fra en mor, som skriver, at hendes barn på mange måder ignorerer hende, eller lader som om, at han overhovedet ikke kan høre hende, eller som om hun nærmest ikke findes. Og der vil jeg bare prøve at tage jer med på en lille tur, hvor I skal prøve at forestille jer en eller anden gang, I var i en eller anden sammenhæng, hvor et menneske bare snakkede hele tiden. Fyldte hele tiden om sig selv, og bare stille, altså, hvor du bare tænkte, ej, men tiger han eller hun der aldrig nogensinde stille. Prøv at finde sådan en eller anden menneske, hvor tænker, eller i jeres hoved tænker, okay, det har jeg prøvet engang. Jeg var den der fest, hvor ham der, han snakkede hele tiden, eller et eller andet. Rigtig, rigtig tit, så kommer vi til at gøre det ved vores børn, at være præcis sådan en. Sådan en, der fylder hele hovedet op med ord. Og det gør vi jo af flere årsager. Vi gør det dels fordi, at vi ved, det er sundt at kommunikere. Det er sundt at have en dialog i gang. Det gør, at for eksempel mor og barn lærer hinanden bedre kende. Det gør, at alle mennesker lærer hinanden bedre kende, når man har en kommunikation. Når man spørger, hvordan er din dag gået, og hvad er det bedste for skoledagen? Hvad er det værste? Men hvis vi for eksempel tager et menneske som med autisme, eller et stresset hoved med ADHD, så er der allerede helt fyldt op. Der er helt fyldt op med tanker. Hvorfor gjorde jeg? Hvorfor sagde jeg? Hvorfor gjorde de? Hvorfor sagde de? Hvad er det nu, jeg skal om lidt? Hvor lang tid er det nu, det her tager? Hvor længe skal jeg holde det ud? Hvornår må jeg slippe? Hvad må der ske i svømning? Er det der, jeg skal gymnastiktøj med? Alle mulige ting drøner rundt i det her hoved. Derudover, ud over alle bekymringerne, så kører der rundt i de her stressede hoveder. Jeg skal huske at børste tænder, jeg skal huske at tage tøj på, jeg skal tage underbukserne først, fordi at ellers er det noget rigtig rod, når jeg har taget de lange bukser på, og så skal jeg huske at putte det i vasthuskurven, ellers så bliver min far sur, og så skal jeg huske alle de her ting, som for rigtig mange mennesker ligger om på ryggraden. Vi tænker aldrig over det, vi gør det bare. Jeg sagde mange af os, ikke? Sorry, det der med underbukserne, teenager, de ligger stadig på gulvet, jeg ved det. Men for mange af os, der kører tingene på ryggraden. Vi står op, vi tager tøj på, vi børster tænder, vi spiser morgenmad, om en rækkefølge måske, sådan ting. Men for de her børn, som har for eksempel ADHD eller autisme eller mange andre ting, eller bare har en stresset periode i deres liv, der kører hjernen på højtryk. Så skal jeg tage med til en ny oplevelse. Forestil dig, at du er midt i en rigtig spændende bog. Den er bare, eller en rigtig spændende film. Den er bare helt vildt spændende. Og der er en, der hele tiden snakker. Hvad skal vi have, kartofler eller pomfritter? Det ved jeg ikke, jeg er ligeglad. Pomfritter. Hvor kom jeg til? Ja. Og så kommer der et nyt spørgsmål. Gider du gå ud med skraldespanden? Nej, det gider jeg ikke, for jeg er midt i den her helt vildt spændende bog. Rigtig mange af vores børn bliver så optaget af det, de laver, og det er de nødt til at være, for ellers kan de ved grød ikke holde koncentrationen til det. Men de bliver så optaget, at alt hvad du siger, det bliver irriterende afbrydelser. Og hvis I er inde i sådan et eller andet mønster, hvor I nærmest slet ikke kan snakke sammen, og jeg vil så lige tilføje, og der er et sprog, for der findes jo børn med forskellige autisme-spektrumforstyrrelser, som faktisk mere eller mindre har fravalgt sproget. Der har jeg ingen erfaring. I må finde jeres gode råd et andet sted. Men hvor der er et sprog, men du føler, det bevidst bliver fravalgt, fordi han hun ikke vil kommunikere med dig, der skal I gang med at kommunikere på en ny måde. Og det kan være, at man går ind med en lille seddel, hvor der står, jeg vil gerne snakke, kom ud til mig, når du har tid, og bare læg den ved siden af dit barn. Så giver du barnet en chance for, uden at blive afbrudt, nå okay, hun vil snakke. Barnet kan indstille sig op i hovedet, okay, mor vil snakke. Måske har I en aftale om, at der skal stå en overskrift, angående madpakke, et eller andet. Læg en seddel, et lille piktogram, et eller andet, som betyder, jeg søger audiens. Det lyder måske, som om vi sætter vores børn op og lader dem blive kongelige. Men egentlig, så det du gør, det er, at du respekterer dit barns tankemylder. Og hvis ikke du bare vil have en, hold nu, prik, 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 mor, så må du prøve en ny måde, hvis det er det, du får hver gang lige nu. Så, og det kunne være en metode at gå ind og lave en aftale for, jeg ønsker at snakke med dig, jeg vil ikke afbryde dig. Jeg ser, at du er travlt. Jeg vil ikke afbryde dig, men jeg har brug for at snakke med dig. Og det er også okay at kræve en snak. Det er okay at sige, jeg er mor, du er min søn, vi skal snakke sammen. Vil du snakke sammen om 10 minutter eller om en halv time? For vi skal snakke sammen. Og igen,
give barnet chancen for at vælge til og vælge fra og selv være klar. Så ikke det altid er sådan, at pludselig kommer en rums og tvinger ens hoved den anden vej, for det bliver man vildt stresset af. Jeg håber, at de her 5 minutter kunne gøre en lille forskel for jer, som sidder derude og bare synes, at kommunikationen er en helt vildt svær ting. Og for jer, der er børn, som har det sådan, at mor og far afbryder mig hele tiden, jeg bliver sindssyg. Prøv at vise dem denne her film, og prøv at snakke sammen om, hvordan kan det blive godt for dig, når mor og far bare vil snakke. For det har de faktisk ret til, sådan nogle mødre og fædre. Og de vil så gerne. Hej for mig.